Hej, det er Lisbeth Fruensgaard her. Noget af det måske værste, vi kan komme til at gøre, når folk de rammes af stress, det er at undgå at tale om det, eller lade som om det ikke eksisterer. Så stress, det bliver sådan et eller andet, vi gerne vil undgå, den her lidt mørke, uldne kugle, som ligger og ruller over i hjørnet. Og hvis vi går hurtigt forbi, eller hvis vi lukker øjnene, eller skynder os lidt, jamen så kan det være, at den forsvinder. Men det gør stress ikke. Så når vi har det sådan, så har stress det med at gå hen og blive til et tabu. Og hvad er egentlig kendetegnet af et tabu? Det er jo typisk noget, som vi ikke snakker om, som vi ikke har lyst til at røre ved. Igen, den der mørke, lodne kugle. Fordi vi dybest set frygter det. Fordi vi er bange for, hvad der kan ske, hvis vi rører ved det. Og hvad bunder det i? Jamen det bunder igen ofte i uvidenhed. Det vil sige, at vi ved ikke nok om, hvad stress er for noget, og vi ved ikke noget om, hvordan vi skal håndtere det. Og derfor er det nemmest at gå forbi, negligere den stressramte, og i sit stille sind håbe på, at det går over igen. Og det er jo ikke, fordi vi er dårlige mennesker eller onde mennesker, at vi prøver at lade os med ingenting. Men ofte så skyldes det simpelthen, at vi ikke ved vores levende råd. Og så skyldes det som sagt den her frygt. Dels frygten for, hvad er det nu her for noget, men også frygten for, hvordan skal jeg håndtere det her menneske, som måske sidder og græder, eller viser nogle andre følelser, som vi ikke er vant til at se på arbejdspladsen. Og hvis det er hjemme, så kunne det også være partneren, der lige pludselig sidder helt anderledes, end han eller hun plejer at være, og hvordan håndterer jeg lige det. Men i stedet for at lade det blive et tabu, og lade det vokse sig til den her store, svære ting, så er det en meget bedre idé at begynde at italesætte stress. Ganske simpelt ved at tilegne sig noget viden omkring det. Hvad er stress egentlig for noget? Hvordan hjælper vi bedst en stressramte? Det er ikke altid, man selv kan hjælpe, men så kan man hjælpe en stressramte med at komme til en person, der kan hjælpe. En person med professionelle kompetencer. Hvis vi igen tager på arbejdspladsen, så er noget af det allerbedste, man kan gøre, det er faktisk at forholde sig til stress, før den opstår. Altså simpelthen lave en politik omkring, hvad gør vi, hvis der kommer en stressramt her? Hvordan henvender vi os til vedkommende? Hvad gør vi, hvis en stressramte bliver sygemeldt? Skal vi ringe til vedkommende, eller skal vi lade vedkommende være i fred? Og hvordan er forløbet efterfølgende? Hvilke mekanismer vil vi som arbejdsplads sætte i spil for at hjælpe vores medarbejdere? Det er meget nemmere at forholde sig til, før situationen opstår. Og man undgår en masse unødige spekulationer, både hos den stressramte, men også hos alle kollegerne, der er ladt tilbage. Det samme kan man gøre på privatfronten. Jo mere man kan snakke om, hvad der foregår, jo bedre. Og igen bunder det i viden omkring, jamen hvis vi skal snakke om det her, så skal vi også vide, hvad det er for noget. Så måske kan du lige nu tænke i, hvordan du kan tilegne dig noget mere viden omkring, hvad stress er for noget, og hvordan du bedst muligt kan hjælpe dem rundt omkring dig. Nogle gange så hjælper vi allerbedst ved at gøre ingenting, men ved at se vedkommende og ved at lade vedkommende vide, jamen jeg er der for dig. Hvis du får brug for mig, så er jeg der for dig. Og så lad andre hjælpe med de helt specifikke værktøjer i forhold til stresshåndtering. Men lad være med at lade stress blive tabu. Lad være med at bidrage til, at det bliver noget, som ikke snakker om på din arbejdsplads. Men bidrage i stedet for til at trække det frem i lyset og afdramatisere stress. Stress er en fuldstændig naturlig ting. Det handler blot om en overbelastning. Så nogle gange bliver der skabt rigtig meget drama ud af stress. Men i virkeligheden er det en ganske naturlig måde at reagere på. Så det handler om at afdramatisere det. Og få det frem i lyset, og få snakket om, hvad det er, og få taget nogle beslutninger omkring, hvordan skal vi håndtere det fremadrettet. God fornøjelse.